Så hvordan lukker vi kunder til 21.000 om måneden? Og rejse rundt i smukke villaer i Bali, som den her. Det er faktisk på grund af noget, som vi kalder short form content. Og I har måske hørt det før, men kort sagt, så er det, hvor jeg tager måske fat i en fitnesscoach, psykolog og siger: hey kære psykolog, jeg kan se, at du får primært dine kunder online, du er en online psykolog. Jeg kan hjælpe dig med at få flere salg via organisk content. Så hvordan ser sådan en aftale ud? Det kan fx være, at jeg siger, at jeg kan lave 30-60 videoer for dig om måneden. Det eneste, du skal gøre, det er egentlig bare at filme dem, så står jeg for resten. Jeg står for at redigere, script, post dem. Jeg står for det hele. Kæmpe værdi for psykologen eller coachen, fordi de skal måske bare bruge 2-4 timer om måneden på content, så får de 30 eller 60 videoer tilbage af mig. Det er en kæmpe win. Og så forestiller, hvis man poster, lad os bare sige 60 videoer på 5 forskellige platforme, som man jo kan med short form content, det er 300 uploads. Prøv at tænk, hvor meget vi kan skalere deres business. Det er derfor, de er villige til at betale mig 15-21.000 for de her services, som er short form content. Mega fed branche, der er mega store muligheder, og det er bestemt ikke fake eller overfladisk på nogen måde. Det er et spørgsmål om at give værdi. Det er et perfekt eksempel på en forretningsmodel, som giver dig frihed, hvor du ikke skal til at blive betalt per time, du arbejder. Så det er sådan, jeg rejser rundt i de her villaer, tager til Dubai, Bali, Spanien, Grækenland, whatever. Det er sådan, jeg har friheden. Så det er bestemt ikke fake. Det er bare et spørgsmål om at finde en forretningsmodel, hvor du kan give værdi, ikke blive betalt for din tid. Så ja, tryk på min link i bio, hvis du har lyst til at lære om det her. Det er mega nice. Peace.